Per Nielsen er snedker, og han laver nogle af de smukkeste møbler, man kan tænke sig. Det er eg, dansk eg, som han forarbejder med sine hænder. Men kan den lille håndværksmester fortsætte nu, hvor vi skal lave mere produktionsskov på grund af rewilding? Vi snakker med Per om det, og han viser sine meget, meget smukke møbler frem. Per, vi sidder her på dit snedkeri, og du har det med at at producere i eg, og der er nogle potentielle udfordringer med det her med at producere træ. Undskyld, at producere møbler i eg. Kan du fortælle lidt om det? Jamen, jeg kan fortælle på den måde, at i den tid, jeg har arbejdet med snedkeri, der synes jeg, at egetræ, det er det bedste møbeltræ, vi har haft fat i. Fordi for det første, så jeg synes, det er pænt, og det er stærkt, og det er godt at lime på. Det har en fantastisk overflade til at lime på. Og altså, er det nemt at få fat i den dag i dag? Det er så det, der er blevet svært. Ja, altså, så i bund og grund, så er det jo fint, det er træ, der er rigtig møg over, men problemet med det er jo så kommet her med Ukraine, som måske har startet på vedkommende, og så er det også det, at inden Ukraine var det jo stor efterspørgsel på egetræ, også i hele Europa. Og, vi vil jo gerne lave og danske egetræ, og det skal være danske egetræ, og det er derfor, vi anskaffer savværket for at selv kunne save og lige stand lave møbel direkte fra skoven til dem, vi nu laver møblerne for. Og så er det der Ukraine, det kommer ind i billedet, og end nok med det, så når efterspørgselen, den er stadigvæk lige stor i Tyskland, er priserne sådan gået op på EG, og de er gået sådan op, så stammerne, de blev samlet på nogle auktioner, hvor de blev solgt til rigtig store penge. Og det tør, så meget tør vi ikke fortræde, fordi jeg er bange for, at vi slet ikke kan sælge møblerne så. Og samtidig med, så er jo også den der med biodiversiteten, som der er begyndt. Og det, vi vil jo gerne have træ så lokalt som muligt, altså så kort og svag, det snedkeri som muligt. Og når så det her det er kommet, så er det på grænsen, så er vi kan købe i Danmark. Altså du siger, at på grund af hele biodiversitetsdiskussionen, så bliver der færre danske ege. Ja, til rådighed. Til rådighed. Ja. Hvordan kan det være? Jamen det er fordi efterspørgslen er så stor, som den er, så når det vi får fra udlandet, det er pludselig bliver sådan skåret ned halv til ingenting. Det er jo lige nu. Men bliver der produceret færre i Danmark efter biodiversitetsdiskussionen? Eller hvordan? Nej, men det er værd, man kan sige det. For det, nu er så, det egetræ, vi bruger det her været både 100 og op til 1,5 år undervejs. Og det er sådan noget, det lige kommer fra dag til dag. Men vi er selvfølgelig trætte over, at vi ikke kan få dansk egetræ. Nu kan vi jo se det der med biodiversiteten, det er så kommet for nylig, for det er været der før, og når så træer det så mange år undervejs, så hvor det er længe inden det smitter over. Men det vil da fremadrettet, det er da blevet sværere, hvis vi skal fortsætte med biodiversiteten, fordi så skal vi jo, hvis vi ikke kan købe i Danmark, så skal vi til udlandet. Og ja, nu bare i år, i forhold til sidste år, der er steget 40% for os, og det er mange penge. Men skal vi købe i udlandet, så er endnu mere, og hvad det er præcis, det ved jeg ikke noget om. Nej, så det er jo noget med, at i sådan en forretning, som du har, der er der jo sådan et økosystem, ikke? Altså du er afhængig af, at du kan få nogle ting her i Danmark, for at kunne lave dine stole og så videre, ikke? Og det der, altså når der ikke er noget træ at lave stole af, så er det også svært at lave træ. Eller stolen, ikke? Jo, det er jo det, der er, men for det første træer, det er mange år undervejs, og når vi får, og vi saver, og vi naturtørrer jo her, det tager 2 år med at få tørret sådan en portion. Så på den måde, så er det jo svært, når vi skal købe langsigt, og
det er blevet sværere, eller det er blevet sværere i hvert fald. Man kan sige, hvis vi kigger på det økonomiske af det her, ikke? De ting, du laver, er det sådan en billig vare, eller er det... Nej, det mener jo, det er, at vi forsøger at gøre så godt, vi kan. Og, så du tjener faktisk penge, ikke bare til dig selv, men så også til statskassen, ikke? Jo, det prøver vi da på, at vi betaler der skat. Men det er noget, jeg er jo 76, og jeg ved da godt, vi kører ned ad bakke, men der er blevet lavet stole der, og både solgt stole, også møbler på opgave og møbeldesign, og også for alvor der. Og der har også været en hel del arbejde i kirkerne på egen. Så. Ja, du laver meget til kirkerne her på egen, ja, ikke sådan? Det gør jeg. Ja. Og både, jeg fremgår sådan... jeg også dernede, som du har fotograferet, altså. Ja, det, du har lavet en... Hvad er det for en ting, du har lavet der? Ja, en jordpåkastelsesæt. Altså, det er jo ligesom en kasse, det er bære, og en skål dertil. Og så er der også lavet to kistebukke. Men det er bare en ø over, det er jo en bitter opgave, men der er opgaver hele tiden med sådan en ø, og det skal helst være i dansk egetræ. I hvert fald... Det kærkeinventar, vi har lavet, det er dansk e, som vi kalder røget e. Det er sådan en mørk ind, der bliver med. Ja. Ja. Okay, men altså, vi er jo i Danmark meget berømte for det her med dansk design og dansk kvalitet og sådan noget. Det er jo sådan set noget, vi er verdensberømte for, ikke? Med Danish design og så videre. Og det baserer sig jo på de gode danske håndværkstraditioner. Ja. Netop, altså de ting, der er lavet, altså Svanen og alle de her flotte danske designikoner, er jo lavet af gode danske håndværkere. Er det ikke korrekt? Jo, det er meget rigtigt. Veners ting og Børge Mogensens ting og sådan noget, det er topkram. Det er faktisk det, sådan det er. Hvis du skal forklare, hvad kvalitet er, kan du så ligesom sætte lidt ord på det, eller... Du laver jo simpelthen tingene fra A til Z, altså det er simpelthen imponerende. Jo, men altså, det, ting skal jo bare gøres ordentligt, og det er, som vi skal passe på med, ja, det er bare egetræ, men det er, at tørringen den er rigtig, og lagringen den er rigtig, og når det bliver lime, så skal det gøres med det træ, det bliver forvarme, og de rigtige intervaller og sådan noget, men altså, det skulle I gerne lære i faget også selv. Det er sådan, at skulle gå og sige hele tiden. Det prøver vi da på. Jamen det, du også gør, synes jeg, jeg kan se, når du har været rundt med, det er, du arbejder med stolen fra... Altså, nærmest, du går nærmest ud og fælder træet selv, ikke? Jo. Nej, det gør du ikke. Men nej, altså, men... Du tager ud, og så finder du det træ, du gerne vil have. Ja. Så tørrer du det. Ja. Så skærer du det selv op. Og så forarbejder du det, ikke? Ja, det vil sige, at vi skærer op, inden vi tørrer. Undskyld, ja. Ja, men det er sådan en biting. Jamen altså, det er det, vi får ud over, som vi har været rigtig glade ved med selv savtræet, det er jo, at det får lov at lægge den tid, det nu skal. Og træet, det bliver meget mere spændstigt, hvis det bliver naturtørre. Den hurtige tørring, det får... Det for træet, det er blevet svagt. Det er ikke så stærkt, for det har den evne med at fjedre. Al den tradition og viden, som du har, kommer den til at forsvinde, tror du? Hvis ikke, at du kan få det træ, og nu er der jo også noget med nogle elpriser, der stiger og sådan noget. Ikke? Kan det være, at du kommer til at lukke nøglene, lukke af en dag og altså, dreje nøglen om? Eller, hvor er vi henne? Ja, altså, vi gør jo så, men hvad det vil ske fremadrettet, jeg ved simpelthen ikke, hvad det vil gå. Det er umuligt at sige, fordi det hele det kommer til at gå på hastighed frem for håndværk. Og jamen, altså, jeg gør jo heller ikke med hænderne, hvis jeg har en maskineri, jeg kan gøre. Sådan er det jo. Jamen, jeg ved, hvad jeg skal sige det, hvor jeg sagde sådan der. Nej, men jeg mener, vi er berømte hele verden for noget af det, du laver, for at sige som det er. Ikke? Altså, den tradition, du repræsenterer med det gode danske håndværk, i tre år i købet. Ikke? Ja. Det er jo noget, som vi er meget berømte for. Ikke? Og min pointe er, den tradition er jo truet, for det er jo ikke kun dig, der står i den her situation, at du risikerer at lukke ned, fordi vi ikke har træ nok, vel?
og elpriserne stiger. Det er jo sikkert også mange andre sneakermestre, ikke? Jamen, vi kan kun se, at vi er kun heldige med, at de har det samme problem, som vi har. For helst så er det skidt ud, hvis det bare var her. Men jeg ved, hvad det ender med. Men altså, når E3 det er, som sagt, de der 100 år undervejs, jamen, så skal jeg også vise respekt for materialerne og det vi laver, og det træ, det tyder også, det skal være godt håndværk, så er det sådan set spildt, hvis det er noget rabalderværk, der ender på genbrug i løbet af 10 år, det må jo være. Det er jo sådan en stol her, som vi har i dag, den kan jo over i 100 år, det kan nemt da. Og så gør jo noget, materialerne de koster noget heller. 100 år? Ja, det tør jeg godt sige for den stols vedkommende, at det, jeg plejer at sige, at det er en 100-års stol, og det mener jeg, for det er så stærk, så det, men altså, alt kan splittes ad, men den kan i hvert fald sædes i stykker, det kan jeg sige. Hvad med det lille sæt, du har lavet til kirken med grav? Nå, jordpåkastelsesættet. Ja, så var det så to bukker til kisten, jamen altså. Hvor lang tid har kirken det sæt, tror du? Jamen, hvis det er inde, ja, altså, i tørre vejr, kan jeg sige, jamen så kan vi se, om det er 100 eller det er 500 år, det er for jeg tror, det går til. Jeg tror simpelthen, det gør. Men det er jo umuligt at spå så langt frem, hvad det vil ske. Men det kan i hvert fald holde. Og det kan holde længe. Men ja, det er forudsætning for, at vi kan lave så fine ting, ikke? Som er nede i kirken. Det er jo altså, at vi har noget træ. Ja, ja. Ikke? Altså, og man kan sige i og med, at resten af Europa, som jo er vores nærmarked, jo også har brug for det træ, ikke? Jo, men Så ender det jo altså med, at det nu bliver nødt til at lukke ned, fordi vi simpelthen ikke kan levere her i Danmark. Det ville jo være lidt trist, ikke? Det ville være træls, ja. Men jeg kan tåle at sige på, at det skal ligge i råden. Det er helt baglen til ind i hovedet. Ja, det er så de her NNP-projekter, hvor de har fælder, der ligger der, ikke? Ja. Ja, altså det er jo noget med nogle forskellige virkeligheder og traditioner, ikke? Fordi de betragter jo, for nu skal vi tale ud fra Wilderness perspektiv, så mener de jo, at det giver en smukkere natur. Kan du godt købe det argument? Altså, hvis nu, at du har en uberørt natur, så bliver det smukkere. Altså, det er også vigtigt. Jamen, det er også vigtigt, men jeg synes, vi er nok, der lærer at passe sig selv. Det er ærgerligt, at det gode træ, det skal lære råden, det kan tåle. Simpelthen. Så. Nej, men det er jo, der kan bilerne jo leve, ikke? Og de spiser jo træet også. De skal også noget spise. De skal også noget, ja, hvis det. Men så vi der kommer ned bare få træer, så jeg tøvs, det er nok, de kan være i. Det er for at sige, som det er. Ja, så der ligger altså en konsekvens ved de her projekter, som bliver udviklet for tiden, for den lille håndværksmester, jo, ikke? Altså med NNP og rewilding og alt sådan noget, som jo også er en del af regnestykket, ikke? Hvis du bliver nødt til at lukke din forretning, fordi at vi har nogle idéer om, hvordan vi gerne vil have natur, så er det jo det er jo sådan set en pris, som samfundet skal betale, som jo også betyder vores dansk design og alle de her ting, som vi jo også er stolte af. Ja. Og spørgsmålet er bund og grund, om vi er parat til at betale den pris. Det er jo det. Jeg kan bare sige, at jeg synes, det er en skam. Ja, det er lidt ærgerligt, at vi ikke kan sælge dansk design til hele verden, fordi vi simpelthen har nogle planer omkring vores natur, ikke? Altså, det er måske sådan. Det er jo vigtigt, at vi her bevarer kompetencerne og viden omkring, hvordan man laver håndværk i Danmark, ikke? For hvis først det forsvinder, så kommer det nok ikke igen, ikke? Nej, det tror jeg. Men det kan selvfølgelig også skyldes en hel masse andre ting. Det er også det er jo løn og omkostninger, det spiller jo også ind på, og det er jo bare træer, men lige nu der er jo så egetræer, der er problemer, og det er jo det, der. Det er jo det, det er hos. Jo, men altså, man kan sige, laver du noget, der er tilstrækkeligt godt, så plejer der også at være nogen, der gider købe det. Altså, BRO, det koster mange penge, men det er jo den samme tradition, vi også har for netop for håndværk og lave god kvalitet, ikke? Jo. Der er masser, der gerne vil betale for det. Altså, det er jo også noget med, at
at bare fordi det er god kvalitet, så har det ikke nødvendigvis ingen købere. Vel? Altså, der er folk, der godt betaler for kvalitet, ikke? Altså, det er jo spørgsmålet, hvad for en marked man forsøger at ramme ind på. Vil man lave ting, som en masse mennesker kan købe, eller vil man lave ting, som få mennesker kan købe, der har mange penge? Ikke? Det er jo sådan lidt et valg, man tager sig. Ja, altså, tak fordi du holder de danske håndværkstraditioner ved lige, ikke? Vi prøver. Det betyder jo noget for vores samfund på en eller anden måde. Det opbærer noget kvalitet og noget værdier, som jo er væsentligt. Ja. Så jeg håber, vi stadigvæk kan lave lidt god dansk så I også kan få lov til at have noget at lave lidt møbler af. Ja, tak. Tak for det, Per. Var det? Det var det. Ja.